Vores program er blevet gjort fuldstændig til skamme i dag. Fuldstændig. Altså, det viser sig simpelthen, at mens vi gemene og utaknemmelige borgere her i landet, vi går og har politikerlede, ikke? Ja. Så er der én politiker. En, der viser sig som en ægte mand. En statsmand. Ja. En leder, Frederik. En fører! Hvad? Hvad fanden snakker du om? Det er en politiker, der træder ud af mængden. Alle de andre levebrødspolitikere der, ikke? Han er virkelig træder i karakter. Ja. Hvem fanden snakker du? Hvem er det? Hvem er den politiker? Jamen, har du ikke været inde på politikken.dk i dag, eller hvad? Selvfølgelig har jeg ikke det. Det ved du også godt. Frederik, for fanden. Altså, det er Dan Jørgensen. Dan Jørgensen? Altså, et retorisk fødevareminister. Geni. Ja. Retorisk geni. Han har simpelthen tryllebundet mig med sine sammenknebende øjne. Der har han kigget lige ind i min sjæl. Han har holdt en tale på politikken.dk, Frederik. Ja. Og som forhekset, så sad jeg der og lyttede til Dan, der sagde det, som jeg har gået og tænkt i mit stille og simple sind. Jamen, hvad har han sagt? Men jeg har ikke haft intellektet til at formulere det. Og det har Dan gjort i dag på politikken.dk. Hvad sagde han? Jamen, han tager fat i alt det, som virkelig giver mening her i livet. Altså, alle de kontroversielle emner. Alt det, som vi dumme danskere har gået og ignoreret alt for længe. Prøv, hvis du vil stoppe det her projekt, hvad sagde han, som var så pissefedt? Jamen, han sagde... Kære danskere, der er en masse paradokser i den måde, vi spiser vores mad på her i landet. For eksempel er det et paradoks, at vi har de bedste restauranter i hele verden, som folk sætter sig på en flyvemaskine i New York eller Tokyo for at komme og spise på. For at spise dansk! Tak. Men spørger man, hvad danskerne faktisk spiser, du og jeg, ja, så er vores yndlingsret spaghetti bolognese. Vi spiser altså ikke dansk! Det er også et paradoks, at vi er blandt de folkefærd i verden, som har adgang til flest kvadratmeter supermarked. Men ser man på antallet af forskellige varer, altså varenummerne, så er det faktisk meget, meget lavt. Vi har altså rigtig mange gode muligheder for at købe rigtig meget af det samme. Skulle vi ikke i stedet for lave en madrevolution? Skulle vi ikke fokusere på kvaliteten? Fokusere på sundheden? Og ikke mindst fokusere på alt det, der er omkring maden. Nemlig måltidet! Jeg tror på, at hvis vi bliver bedre til sidde ned, nyde maden, spise sammen, så vil det, vi indtog, også være langt bedre. Og vi vil alle sammen være gladere og lykkelige mennesker. Forleden tog jeg mig selv i at sidde og se Brødrene Price i tv, mens jeg sad og kørte en pizza ned. Af dårlig kvalitet! Det er jo et paradoks, at vi danskere faktisk interesserer os rigtig meget for mad. Vi ser madprogrammer i tv. Vi køber madmagasiner. Læser madtillægget i Politikken. Men ganske ofte, så tror jeg, at rigtig mange har det ligesom mig. Så det, man så ender med at indtage, måske ikke er af den højeste kvalitet. Jeg tror på, at hvis vi fokuserede mere på måltidet som en institution, altså måltid som noget, om ikke holdt det helligt, så i hvert fald derude i familierne, sammen med kæresten, vennerne, eller i frokostpausen med kollegaerne fokuseret på. Glæde sig til. Nød. Man satte sig ned og tog sig i tiden. Talte om maden. Så vil det, man indtog, formentlig også være af en bedre kvalitet og føre til en masse livsglæde. Spis mad! Spis mad! Tak. Det er blot Dan Jørgensens ord, jeg siger. Det er ham, I skal klappe af. Men, altså, jeg kan faktisk meget godt lide spaghetti bolognese.
Hvad for noget? Jamen, jeg kan meget godt lide spaghetti bolognese. Altså, det er jo ikke... Det er jo ikke dansk mad, Frederik. Du kan da bare putte dansk oksekød i. Altså, hvad mener du? Ja, det er en italiensk ret. Ja. Men du kan der er jo ikke noget i vejen med en spaghetti bolognese. Den er vel så god, som man laver den. Du kan bare putte dansk oksekød i. Du kan bare lave din egen spaghetti. Ja, der er jo ikke... Det er jo ikke en italiensk ret. Det er jo ikke italiensk mad. Det kommer jo ikke fra Italien. Altså, maden gør, men den er bare inspireret. Jamen. Du kan bare putte danske fødevarer. Ja. Det er jo en fin pointe, altså, som du kommer med der, ikke? Men alligevel, jeg synes, der er jo noget i talen, ikke? Altså, at hvis vi nu, altså det her med, hvis vi satte os ned og spiste maden sammen, altså var sammen om måltid, Frederik, ikke? Kan du se det? Jo, men det er der også masser af mennesker, der gør. Det kan man da bare vælge at gøre. Jo, men vi skal jo ikke sidde og se fjernsyn, samtidig med, at vi spiser, altså. Nej, så lad være.